Hej, jeg er Carsten Sandholt. Jeg er 37 år gammel. Jeg er specialsygeplejer på intensiv i Arendal. Du må i hvert fald kunne lide at jobbe med mennesker. Det må være prioritet. Hvis ikke du liker det, så skal du ikke være sygeplejer. Så skal du kunne lide at hjælpe andre, som trænger hjælp. Og det er næsten på godt og vondt. Der er mye ugunstige ting, men der er veldig mye positive ting og mye solskinshistorier. For det første må du jo gå på skole i 3 år, i alle fald til at blive vanlig sygeplejer. Så må du have en 1,5 års videreuddanning for at have specialdelen, hvis man vil være intensivsygeplejer eller anestesisygeplejer, som ligger patienten i narkose før operation, eller operationssygeplejer eller barnesygeplejer. Det er en tillægsuddanning på 1,5 år. Det er en veldig bra job. Og der er mange grene, du kan gå, mange veje, du kan gå. Intensiv, mye patientkontakt, anestesi, kort vej, men intensiveret patientkontakt for at få den til at sove under en operation. Operationspsykeplejer, barnepsykeplejer, hvis du er veldig glad i barn. Og så er der alle de vanlige poster, kirurgiske og medicinske, hvor du har mye mere patientkontakt, for patienterne er ligesom for friske til at og lægge på intensiv, så du har en kommunikation med den. Men de må tænke sig over, på hvilket grundlag de vælger uddanningen, fordi at det er et dårligt tidspunkt altså, af og til. Og hvis du sliter med at holde vågen på natten, så enten må du lære det, eller må du finde noget andet, som ikke er natarbejde, men det er der ikke mange stillinger der altså. Så de må tænke lidt over, hvorfor de gerne vil være sygeplejere. Altså. Der er ugunstige arbejdstider. Der er mange situationer, som ikke er særlig greje. Men dem, som er greje, der får du en vis tilfredsstillelse af det. Altså. Det er et stort plus, synes jeg, at kunne hjælpe patienter, som virkelig trænger det, og af og til så står du i en situation, som var helt håbløs, og så går det alligevel greit. Og det er de her solskinshistorier, som man tager med sig, men man skal kunne ville det og like det og jobbe med mennesker. Der er ikke nogen fordele og ulemper ved at være mandlig sygeplejer, det er ikke det altså. Selvfølgelig er det lidt trist, at bare, hvis du er ene gut på job, og så det går i gardiner, og hvilke blomster de skal have i hagen, det er kanskje ikke alles gutters område det. Men så begynder vi at snakke lidt om biler, og så er der nogen, som er interesseret i det. Så går det rigtigt. Nej, mine forældre synes det var veldig fint, fordi så var der nogen, der kunne passe dem, når de blev gamle. Så var de trygge hænder med det. Så jeg har ikke mødt nogen, som har sat store spørgsmålstegn ved det yrke, som jeg har valgt. Ikke det hele taget. Jeg er stolt af yrket mit. Det er jeg. Det er ikke noget, man kommer let til. Det er ikke det, og det skal det heller ikke være. Fordi du står faktisk med nogle, ganske prekære situationer op og til. Og at du er med til at hjælpe en patient, som er så dårlig, som får han ikke vores hjælp, så går det ikke. Det er en vis tilfredsstillelse i sig selv altså.